En dag uden elektronik. Lys, mobil, tv, pc, makeup. 4 unge mødes klokken 7 søndag morgen for at leve som Amish. Jeg hedder Amalie. Jeg er Amish for en dag. Tidlig stille. Hej, jeg hedder Ellen. Jeg er Amish for en dag. Stupid baby. Mobilalarm, tændt lys, tjekket basketballscore, gik i bad. Tjekkede du også basketball? Jamen det er fordi, jeg tænkte ikke over det, jeg tog bare så skulle jeg sådan og se noget. Der var stadig en kamp, der var i gang. Det er afslutningen. Optag. Du kan også se det på DR bagefter på net. Ja. So when we get home from work, ja, den der accent. If there's any time, we'll just go on a trampoline, jump, chill. Yeah. Feeling Hej venner, nu spiller vi Latterby. Hej, Laura. Jeg gerne ud. through the darkness. Gider du ikke godt lade ham? Der er hund her. Der er hund her. Det ligner en pige. Hej. Der er mange hatte, du har i munden. Mit navn er Lasse Ruer. Guided by a beating heart, I can't tell where the journey will end. Is this real life? Kan vi fortælle, hvordan det har været ved Amish? Og den fortsætter også bare. Mit navn er kendt som Lasse Ruer. Efter en hel dag som Amish skal vi nu finde ud af, hvad vi har gjort, som de ikke gjorde dengang eller nu. Og hvad vi synes om det. Vi har lavet sådan mange sociale ting sammen. Så vi har fået spillet en masse spil og snakket og uden forstyrrelser for forskellige elektroniske. Vi har også været i kirke. Vi har også været i kirke. Fået snakket meget sammen i forhold til sådan, nogle gange så sidder man bare på sin telefon. Svært ikke at have lys. Men det var meget hyggeligt at have lys. Og når vi skulle se, hvad klokken var. Ja. Hvad er det blevet ord? Og det er jo noget, der bygger til at se. Vi har synget. Vi har sundet. Vi har tjekket et par gange. Vi har også kommet til at bruge noget lys. Nogle få gange. Vi har også ringet. Men det var en situation. Det var en nødsituation. Det var så godt. Det er så meget svært at leve. Det er virkelig svært. Der har